Hej, jeg hedder Jeanette, og jeg er en af underviserne hos Symmetri. Det vi gør, når vi laver kurser, det er, at vi har meget fokus på vores kunder, og vi laver små hold for, at vores kunder får mest muligt ud af det, og at man føler, at man har tid til at spørge, og man har tid til at få hjælp, når man er på et kursus. Udover det, så lytter vi meget til, hvad vores kunder efterspørger. Vi har især fået et fokus på, at det ikke er sikkert, at man kan tage et langt kursus på én gang, så vi har valgt at dele alle vores kurser op i mindre moduler, og så kan man hoppe på moduler, når man har brug for det og lyst til at tage et nyt modul og blive lidt bedre til de forskellige funktioner eller opgaver, man lige mangler at dygtiggøre sig i. Vi har ikke mere end 6 personer på vores kurser, når vi holder dem her i vores kursuscenter i Ørestaden. Det virker rigtig godt. Hvis vi skal ud til jer hos kunden og lave et firmatilpasset, har vi også en begrænsning på 8 personer for at kunne give jer den bedst mulige løsning.